Hauke, tusind tak for, at du kom på min kanal om de tyske sprog i tyske menigheder i Nordslesvig. Ja. Tusind tak, Ejner. Ja. Du er formand, Jeg er formand. til Sankt Marie Sogn. Nej, til hele Sogn. Til hele sognet. Jeg hedder sådan, tyske og danske. Ja, okay. Hauke, du er tyske præst, som taler tysk også. Formand af Eilers taler tysk også. Jeg taler også tysk og også dansk. Jeg taler begge dele. Jeg kan tale tysk, hvis jeg henvender mig til tysk menighed. Ja. Det er det nemmeste, klart. Og jeg taler dansk til den danske menighed. Og jeg er jo den danske folkekirkens præst, Ja. så altså jeg er en normalt dansk præst, men jeg taler selvfølgelig tysk, når jeg snakker til min menighed, og når vi har vores fælles menighedsråd, så snakker vi selvfølgelig dansk. Det skal man jo kunne her i vores område. Afholdes alle gudstjenester i tyske menigheder i Nordslesvig på både danske og tyske? Nej. Jeg er som sagt den tyske præst her, og jeg har 3 danske kollegaer her i menigheden. Ja. Fordi den danske del af menigheden er meget større end den tyske. Men vi holder hver uge en gudstjeneste, en på dansk og en på tysk. Ja. Og så fungerer det her i Nordslesvig. At vi i dag havde en fælles gudstjeneste, det er 4-5 gange om året, ne? Høstgudstjeneste har vi lige haft, ikke? Høstgudstjeneste, ja. For eksempel. Ja. Taler alle, som kom her i de tyske menigheder, begivenheder, tyske? Taler alle tyske? Altså dem, som kommer til mine gudstjenester og arrangementer, de taler selvfølgelig tysk. Ja. Okay. Og flere af dem taler også dansk. Men jeg tror kun danske her. Ja, Du var på den forkerte bord. Okay. Ja, det er rigtigt. Okay. Det er rigtigt. Okay. Hvis man sidder og snakker sammen indbyrdes, så dem der, hvor det falder naturligt at tale tysk, som er tysksindede, de taler meget ofte tysk sammen. Ja. Ja. Men du har snakket med vores kasserer. Dem har du jo set, og du har set ved siden af ham. Han tilhører også til den tyske menighed, men han taler lige så godt dansk, fordi han er født her i Danmark. Jeg har også vist på vores oversigt over menighedsrådsmedlemmerne, har jeg vist, hvad for nogen, der er fra den tyske del af menigheden, og hvad for nogen, der er fra den danske. Ja. Det har jeg vist ham. Ja, men det mærkes ikke. Nej. Normalt, når vi arbejder sammen, så arbejder vi bare sammen. Det er jo det aller vigtigste, og det allerbedste. Det er nemlig det, at vi arbejder sammen. Dansk, tysk. Det er ikke noget, der skiller. Vi er Sankt Marie Sogn, og vi arbejder sammen, alle sammen. Ja, jeg er enig. Ja. Men for mig som en person, der elsker sprog meget, det er ikke vigtigt, at alle, som kan tyske, taler tyske altid for at beskytte og fremme de tyske sprog i Nordslesvig. Du mener, hvordan vi bevarer sproget her i Nordslesvig. Det er ligesom ved danske mindretal i Tyskland. Jeg var inviteret til et arrangement, til et foredrag, og så har jeg sagt på min allerbedste dansk, jeg glæder mig, at jeg er her, men min foredrag kan ikke holdes på, på dansk, det klarer jeg ikke, jeg snakker tysk. Og det var en stor lettelse for mange af dem, fordi de danske mindretal i Sydslesvig har også tabt de danske sprogkundskaber. Lige så her i Danmark. Der er altså forskellige af den tyske mindretal, som er ikke længere så særlig gode på tysk. De bliver efterhånden mere og mere dansk. Men det er jo uproblematisk. Det giver virkelig meget værre ting på verden, end at blive dansker. Så kommer selvfølgelig på et tidspunkt også tysker her til Danmark. Og de starter nu med at lære dansk. Ligesom jeg er kommet til Danmark. Jeg er jo også uden mit danske sprogkundskab, det har jeg jo lært. Ja. Min datter er meget bedre, og jeg tror, når hun bliver her, og jeg får børnebørn, så er deres dansk bedre end deres tysk. Så det kommer.
Og det er altid et spørgsmål om, hvad bruger man mest? Nemlig. Fordi jeg har boet i Tyskland nogle år, ned i Stuttgart. Der var ingen dansker. Der var kun mig som dansker. Så jeg snakkede jo tysk. Til sidst så tænkte jeg på tysk. Og til sidst så drømte jeg på tysk. Ja, fordi det var det, jeg brugte. Når jeg så kom til Danmark, så gik der en uges tid, før jeg lige havde vendt det og kunne tale fint dansk, uden at komme til at sige et eller andet indimellem. Så det er et spørgsmål om, som Hauge siger, hvad bruger man mest? Jeg er enig, Ejner. Ja. Men det er i et historisk område, hvor der var mange flere mennesker her, som taler tysk, men som du sagde, mindre og mindre synlige i Slesvig. Så for at beskytte og fremme de mindretal og sprog i Nordslesvig, måske er de bedre for dem, som kan tysk, taler tysk altid. Og der sker jo utrolig meget. Ja. Vi er her i en meget privilegeret situation. Begge to mindretal, den danske og den tyske mindretal. Vi har virkelig en stor organisation. Ja, det må man sige. Både og. I Tyskland og i Danmark. Og den tyske mindretal. Vi har, jeg har ikke talt det, men vi har 20 skoler og børnehaver. Bibliotek. Og det hele, og forskellige biblioteker. Og statsskole, altså gymnasium. En gymnasium. Altså vi har mange skoler. Ja. Vi her som præster, som tysktalende præster, er jo også for at fremme den tyske sprog. Hvis ikke vi havde vores mindretalsorganisationer, så tror jeg, vil ingen huske, at der findes en mindretal her og hist. Det er rigtigt. Altså, der sker utrolig meget. Og lad os se, at vores område har jo forandret sig. I 1600-tallet, da vores kirke bygdes dengang, der var her, det kaldes ja Nordschleswig og Sydslesvig. Det var en hertugdom, Slesvig. Og vi talte her i hertugdom tysk og dansk, sønderjysk og frisk. Så altså, der var forskellige sprog. Men det var helt uproblematisk. Vi talte, som vi har lært det, og vi kunne forstå hinanden. Ja. Problemet var bare så siden 1800, da den nationale tanke kom i. Der fik vi pludselig, og vi havde det svært med hinanden, fordi så var tysk og dansk så ikke kun et sprog. Nu har vi jo vores nye grænse. Her er Danmark, på den anden side af Tyskland, og vi holder bare opret, altså de to mindre tal, vi har. Vi har en helt anderledes historie. Det er rigtigt. Det går jo helt tilbage til 1493, hvor man besluttede alle hertugerne, alle herremændene i Slesvig-Holsten besluttede, at det skulle være til evig tid udelt. Ja, og vi kan jo også gå lidt længere frem. I 1448, der havde den danske konge ingen efterkommere. Så spurgte de en fra Delmenhorst, der er syd fra Elbefloden. Vil du være vores konge? Der var Christian den Første. Og Christian sagde, jeg skal jo arve hertugdom Slesvig. Jeg kan jo være os konge i Danmark. Han kunne jo ikke tale dansk. Nej, slet ikke. Han vidste ikke, hvor Danmark var. Nej. Altså han kiggede på sin globus. Hvor er Danmark? Ja. Og sagde, okay. Så derfor, det var ikke et spørgsmål om sprog. Vi snakker det her alt... frisisk og plattysk alt og intet, alt. Ja, blandet. Alt efter, hvor man var. Nemlig. Man rejste jo heller ikke så meget. Du tog jo ikke langt væk. Nej, det er rigtigt. Du rejste måske 10 kilometer. Det var det. Begge to sprog hører hertil. Jeg kan godt forestille mig, i de næste 100 år vil sproget forandre sig. Måske har vi om 100 år ikke længere brug for de begge to mindretal. Det kan vi ikke se. Det er svært at sige nej. Det ved man ikke endnu. Og på et tidspunkt er det også fornuftigt, at vi har dem. Kig på andre områder på verden, hvor forskellige nationer har det ikke så godt med hinanden. Det er rigtigt. Vi er et godt eksempel. Det er vi. Ja, på et tidspunkt er vi det virkelig. Ja. Synger i tyske salmer, i tyske menigheder i Nordslesvig. Ja, det. Altså den tyske mindretal, vi synger tyske salmer,
Og den danske del af vores menighed synger også tyske salmer, bare på dansk. Okay. Nå, ja, altså, det er alt efter, hvor godt de forstår det. Ja. Nej. Jeg mener bare, så cirka den gode tredjedel af den danske salmebog er oprindeligt fra Tyskland, og så er det nu oversat på dansk. Jeg vil bare drille ham. Ja. Det er også fint. Og læg mærke til, i vores kirke, der står ikke et ord på dansk. Nej. Der står ikke et ord på dansk. Alt, hvad der står i kirken, hvor der er skrevet i kirken, det er alt tysk. Men det var 1600, præcis 1600. det var 1600. Og der var den fine kirkesprog, Yeah. den hertugdommelige kirkesprog, den var tysk. Ja. Men der var altid også danske gudstjenester i kirken. Er der nogle begivenheder eller gudstjenester, hvor mennesker synger tyske salmer? Ja, hver eneste For uge. eksempel tyske salmer. Hver uge. Hver eneste uge. Hver eneste uge. Det er jo vores salmebog fra kirken. Ja. Tyske salmer. Ja. Okay. Ja. Men i dag... I dag var en af de Som jeg fem eller seks fællesgudstjenester. Ja. Og det var på tysk og på dansk. Okay. Og så har vi sunget fra den anden salmebog med salmer på tysk og dansk samtidig. Ja. Der er så en blanding af de to salmebøger. Og man kan jo synge både på tysk og på dansk. Ja. Det kan man jo sagtens. Det fungerer meget Det er godt. ikke noget problem. Det kan man sagtens gøre. Og det gør vi jo, som du også siger, 4, 5, 6 gange om året. Ja, så cirka, ne? Ja, Jeg har ikke talt, men Nej, men så cirka. I de meste tiden synger I på dansk. Nej, i den tyske gudstjeneste synges på tysk, og udelukkende på tysk. Okay. Og omvendt, i de danske gudstjenester synges udelukkende på dansk. Ja. Du har bare været til en gudstjeneste, som er lidt speciel. I dag det er ikke normalt. Normalt er, at den danske menighed har én gudstjeneste om søndagen, og den tyske menighed har én gudstjeneste om søndagen. Det er normalt. Det er normalt. Okay. I dag var bare specielt. I dag specielt. Okay. Ja. Okay. Men igen, det viser jo det gode samarbejde. Man forstår hinanden. Man forstår også, hvorfor man skal arbejde sammen. Ja. Og det er det, vi bliver nødt til at holde fast i. Jo bedre man forstår hinanden, des mindre vil man hinanden noget ondt. Så vil man hinanden godt, for man kender hinanden. Man forstår hinanden. Man er ikke fremmed. Og hvad sætter I andre danske religiøse tekster til tyske Grundtvigs salmer? Naja, vi har lige nu sunget fra den dansk-tyske salmebog, og der findes Grundtvigske salmer i den danske oversættelse. En sang, Thelma sang 11, præcis. Det her, det er den samme sang. Nu danket alle godt, nu takker alle Gud. Og her findes den danske oversættelse af den tyske sang. Altså, så har vi det. Ja, det blander. Når du kigger på Bibelen, så findes der selvfølgelig en dansk udgave fra Bibelen og en tysk udgave fra Bibelen. Ja, ligesom som der findes en engelsk og en fransk. Ligesom en engelsk, og alt er jo oversættelse fra græsk eller hebraisk. Der er officielt danske kirker i Sydslesvig, men der er ingen tyske officielle kirker i Nordslesvig. Det han mener. Der er en historisk begrundelse i. 1920 bliver grænsen trukket. Her i byen, Sønderborg, lige så Åbenrå, Herslev og Tønder, der bliver menighederne spurgt, vil I beholde jeres præst? Og der har de sagt ja til, og de var stort nok, så kom en dansk præst dertil. Så siden 1920 har vi her i vores større byer en dansk og en tysktalende præst. På landet var det anderledes. Der bliver menighederne også spurgt, vil I beholde jeres præst? Og cirka 70% har sagt, ja, selvfølgelig vil vi gerne beholde. Og den daværende præst skulle holde 3 eller 4 gange om morgenen gudstjenesten på dansk, og 1 gang om morgenen gudstjenesten på tysk. Så har de sagt, okay, vi danner vores egen kirke, den nordschleswigsche gemeinde, men vi benytter stadigvæk vores kirker i de forskellige byer, eller landsbyer. Og så er den nordschleswigsche gemeinde stadigvæk til stede, men de holder deres gudstjeneste i de danske kirker. De lejer officielt disse kirker, mens jeg lejer ikke, fordi der er min kirke. Jeg er ansat her direkte. Så der er en forskel mellem landsby og storby. Og det var lidt anderledes i Tyskland. Der har den danske mindretal sagt, at vi vil have vores egne bygninger.
Og de har mange kirkerum i deres skoler. Så har de en lille klapaltar og kan holde gudstjenesten der. Og de har også 3 eller 4 kirker. Ja, det har de nemlig. Ja, jeg har været ned i et par stykker af det. Ja, nemlig. Ja. Eller 4 eller 5. Ja, det tror jeg nok, ja. Helt bygget og det hele. Ja. Der var den tyske kirke meget glad for, fordi Helligåndskirken er en gammel bygning. Og nu skal den tyske kirke ikke længere betale for den. Nej, det er og den danske kirke var meget glad for, at de fik deres egen bygning der i Flensborg. Helligåndskirken. Men de har 2 andre kirker i Flensborg. Ja, det har de nemlig. Og så har de 4 kirker i Flensborg. Ja. Ja, sidste spørgsmål. Ja. Ja, det er meget vigtigt, fordi jeg vil, at du vil svare på tysk. Jeg stiller spørgsmål på dansk, du svarer ich på arbeite dran. Tysk. Okay, ja, tak. Udover sprog, er der nogle forskelle mellem danske gudstjeneste og tyske gudstjeneste? Ja. Selbstverständlich sind da Unterschiede, weil wir kommen aus der deutschen Tradition, haben also den Gottesdienstablauf so, wie man ihn eben aus Deutschland kennt. Und hier in Dänemark ist eine andere Tradition. Die Deutschen sind sehr viel besser, wenn es darum geht, Torte zu machen, Laukei. Und die Dänen sind viel, viel besser, wenn es darum geht, Smørbrød zu machen. Okay. Und wenn du in Dänemark wohnst und jemanden kennst wie Jan oder wie eine Frau, dann lebt man hier wirklich im Paradies. Ja. Gut. Tusind tak. Gerne. Det var hyggeligt. Bliv stille, du. Ja, det var hyggeligt.